Det er blevet et stigende problem, at folk er begyndt at henkaste affald i gader og stræder. For eksempel i København, der bliver der henkastet så meget affald, at der hvert år skal bruges 90 millioner kroner af danskernes penge på at få det samlet op. Det er både spild af ressourcer og tid. Ressourcer, som vi kunne have brugt på alt muligt miljøvenlig udvikling. Vi har her i studiet hentet miljøgruppen Environment Bags ind for et interview. Og her har vi miljøeksperten Rune Kofod. Tak, Larsen. Henkastet affald er et meget slemt miljøproblem i dag. Noget af det, vi typisk ser som henkastet affald i dag, det er for eksempel tyggegummi, som det tager cirka 5 år at nedbryde. Eller det andet, det er cigaretter, hvilket det tager cirka 4-5 år at nedbryde. Du siger, at det har store konsekvenser for naturen, at der bliver henkastet alt det affald. Hvad er det for nogle konsekvenser? Ja, nogle af de største konsekvenser, vi har, det er simpelthen, at det du sagde, som at kommunen taber masser af penge. Men også så er det et stort miljøproblem, eftersom at væsker i affald kan sive ned i undergrunden og ned i jorden, og for eksempel ned til grundvand, som vi altså skal både drikke af, men også som kan komme ud i søer og sådan noget. Men også at fugle og sådan noget, andre dyr har det med at æde af sådan noget affald, og de kan blive kvalt i det, og altså også dø af det. Det lyder jo rimelig ekstremt, men hvad får folk til at smide alt sådan noget? Altså, vi ved jo, at der har været kampagner og alt muligt for at prøve at få folk til at stoppe med at henkaste alt det affald. Så hvad tror du hvad tror du er årsagerne til, at folk stadig smider mere og mere affald? Ja, altså undersøgelser er lavet, som viser, at ca. 90-95% af borgerne, for eksempel i København, mener, at det ikke er okay at henkaste affald. Men alligevel så ser vi en masse henkaste affald, så jeg tror, så grunden det må altså være, at alligevel er det ret uattraktivt at smide i skraldespanden, og folk er altså lige lovligt dårlige til det. Ja, og vi siger tak til miljøeksperten her fra studie 2. Men videre over til produktudvikler, chef Philip Elmæk. Kan du forklare os, hvad jeres produkt egentlig er for noget? Jamen, vi har udviklet et produkt, hvor at man har en lille pose på sig, hvor at man kan lægge sine cigaretskodder ned i. Og det her skal være i stedet for at man smider sine cigaretskodder på jorden. Så vi har bare udviklet en pose, som folk får udleveret gratis fra nogle forskellige butikker. Og så kan de have den i lommen, og så kan de bare smide deres lille små cigaretskodder ned i. Og posen er ikke større end 5 gange 10 cm. Så den er ikke specielt stor, den er lige lommestørrelse. Det lyder jo fantastisk. Det er jo sådan, at man kan have med sig overalt. Lige præcis. Hvad er jeres produkt? Kan du fortælle kort, hvad det er godt for? Vores produkt er skidegodt. Og det er simpelthen fordi, at hvis folk bare har den her lille pose med rundt, så er det lige så nemt at smide deres cigaretskodder i den her pose, i stedet for at smide dette cigaretskodder på jorden. Lige præcis. Men sådan er et produkt, hvis I smider cigaretter ned i det, så skal det vel ikke kun antændes af cigaretterne, og det skal vel... Folk er jo også generet af lugten af sådan cigaretskodder der, så hvad har I gjort for at løse de problemer? Jamen, vi har simpelthen sørget for, at der er en overfladebehandling inde i posen, så at der ikke kan gå ild i den.
Det hedder Burnblock, som er et 100% økologisk materiale. Derudover så har vi sørget for, at posen er lukket, og der ikke kan slippe nogen lugt ud fra den. Det lyder jo meget godt, men hvad med finansieringen, og hvordan med folk? Hvad skal de betale for den? Vi har grundet, at Københavns Kommune taber mange penge på henkastet affald, så har vi tænkt os at lavet en aftale med Københavns Kommune, så de finansierer produktionen af de her poser, fordi at det i sidste ende vil komme Københavns Kommune til gode, at de her poser de eksisterer, og det vil sige, at de også bliver delt gratis ud til befolkningen. Hvis man nu kigger på miljøet, hvad gør de godt for? Altså, hvordan er de med til at reducere miljøskade og så videre? Altså, hvis de her poser, de bare bliver smidt i skraldespanden, altså at der ikke bliver smidt nogen cigaretskod, de bliver smidt i posen, og posen bliver smidt i skraldespanden, og de her poser til sidst bliver brændt, så vil det jo så betyde, at hvis der ikke er nogen cigaretskodder på gaderne, betyder det jo så, at kommunen ikke skal køre rundt i de her kæmpe skraldebiler, der bruger utrolig meget benzin. Og altså, det vil sige, at så er den mængde CO2 sparet væk. Men når nu du nævner CO2, så hvor meget CO2 sådan udleder den eller produktionen i forhold til sådan en skraldebil der? Og ved du hvad? Hvad er det? Når... 3 eller sammen. Hvad? 3 eller sammen til produktionen. Altså 5.000 poser. Ja, Michael. Altså når vi har produceret 5.000 af de her poser, og fået sendt dem fra Kina af, og alt er regnet med, så vil det svare til, at vi cirka... Altså at det svarer til 3 skraldebilers tanke, hvilket svarer til 600 liter benzin, cirka. Det lyder jo meget fantastisk, hvis det kunne blive sparet væk. Hvad regner I med at kunne spare kommunen for ved at dele sådan nogle poser ud? Altså når kommunen har betalt de her poser for os, så regner vi måske med, at kommunen kan spare en 80% af, hvad de har brugt på at samle skrald. Det lyder jo meget godt. Men hvis det så lykkes, vil I så være med til at udvikle mere for storbyen? Jeg tænker, kunne man gøre mere? Altså vi er et lille firma, og jeg tænker, at vi starter i det små, og vi holder den der indtil videre. Jeg kan ikke svare på det. Jamen, tak for at du kom forbi. Jamen selv tak. Vi siger tak til chefproduktionsleder Philip Engel her fra Studie 2. Vi er her i Studie 2 bragt en borger fra København ind og tale lidt om, hvad han synes om hele det her problem med alt det skrald i byen. Vi har med os her Kasper Lykke Larsen. Hvad synes du om alt det henkastede affald i byen? Jamen, jeg synes, det er noget værre svineri. Det kan folk simpelthen ikke være bekendt. Det skal eddermame bare gøres bedre. Det er klamt at gå rundt i, og ulækkert generelt. Du synes, at det er ulækkert. Hvad gør du for eksempel selv for at undgå, at der flyder med skrald? Jamen, jeg er egentlig selv en tilhænger af, at man ikke behøver at gøre så meget. Man skal bare gøre de små ændringer, så man skal tage sit affald med sig, og man skal sortere sit affald. Og det er på den måde, synes jeg, at en borger kan gøre forskel. Altså, i og med, at der flyder alt det affald rundt i gaderne, det skaber jo også et vis image af byen. Hvad synes du om byens image, når der flyder alt det skrald? Altså, nu får vi jo mange besøgende fra Japan, der gerne vil se den lille havfrue, for eksempel i København. Jeg vil da helst ikke være japaner, som så kommer hen fra
verdens reneste by, og så gå hen til København, som bare er det rene bombede lokum. Det synes jeg da ikke vil være en fed ferie. Altså, Japan, de er jo også meget kendt for at have meget rene gader. Men hvad tror du, at de gør forskel, siden at de har så rene gader, og så at vi har så beskidte gader? Jeg tror bare, at folket er mere bevidst på, at de ikke skal smide tingene der, hvor de selv går, så de godt ved, at de skal selv gå oveni det næste dag. Ja, vi siger tak for Kasper Lykke Larsen. Det var hyggeligt, du var med i dag. Det var slut for studie 2. Vi håber, at vi ses en anden gang. Ja, det er væsken. Det er ikke sådan, at jorden den er super skraldende. Det har store konsekvenser. Det har Nej, jeg fik stadigvæk ikke. Philip, han er en lort. Slet ikke med.